Her tilbydes en rødstensvilla med tegltag væk fra trafikken, men ikke langt til skole, indkøber byen. Til villaen hører en solid carport med tegltag, ekstra p-plads, dejlig lukket have med stor overdækket terrasse og opbevaringsplads. To små udehuse, hvor det ene er muret, en lille fiskedam og et nyt drivhus. Villaen indeholder kombineret entré, bryggers med to dejlige stuer, stort spisekøkken, flot nyere badeværelse med brusenisje fra 2012, første sal med soveværelse med skabsvæg, tre værelser, hvoraf det ene er med kvist, repo med lille kontorplads. Kontakt ejendomsmæglerfirmaet John Fransen for at høre nærmere.